Det går godt. Hvordan har du det? Jeg har det godt at se dig. Tak til dig. I lige måde. Prøv at høre. Jeg fandt ud af her til morgen, at du har været nomineret for alle fire. Ja, har jeg det? Ja, til ja. Robert. Ja, og du har vundet én gang, ikke? Jeg har vundet én gang, ja. Prøv at høre, det er jo en magtdemonstration. Ja, det at du viser. Du viser sådan her. Det er faktisk fejl, som er nomineret for sin rolle i Journal 64. Fire gange. Ja, præcis. Ja, alle fire film, ikke? Alle fire film, ja. Men nu er det slut. Nu er det slut, ja. Ja, hvordan er det? Det føles rigtig godt. Jeg synes, Journal 64 er den bedste af dem. Og jeg er rigtig glad til, at vi slutter på top. Så skal man jo videre også. Ja, det skal man. Det skal man jo. Man skal ikke blive ved med at lave samme ting hele tiden. Men kan du også mærke, at du har opbrugt Assad nu? Ja, det er også. Jeg ved ikke rigtigt, hvad vi skal lave med dem med. Men vi skal lave andre projekt. Ja, det er klart. Men du har også altså, fra tid til anden godt gang i den i udlandet. Du er med i Zero Dark Thirty og Star Wars. Og er der andre ting på vej? Ja, det er masser af ting. Det, som jeg ved, som kommer ud snart, er Chernobyl. Det er en miniserie for HBO. Ja. Og den kommer i maj, i starten af maj. Okay, stor rolle? Det er en sådan ensemble-film. Okay. Så det er en stor rolle i et stykke af serien. Det bliver spændende. Ja, det bliver rigtig et flot vindue, ikke? Ja, det er rigtig bra manuskriptet på det også, så det er rigtig godt. Og det lyder fedt. Ja. Nå, men skide godt. Godt at se dig. Tak. Ha' en god aften, ikke? Ja, tak skal du have. Hej. Ja.